stoppe det der. Eva. Hun skal give Næs. Oh, what the fuck is meaning? Du skal det, Næs, hvad det sagde. Jeg skal nok finde ud af det, jeg er smart nok for det. Giv mig de tegn, de tegn. Bliv ved. Eva, hvad står der? Anna. Eva! Fucking you say it, som om du skal det, Næs. Næs. Maybe. Tamam, çok teşekkürler. Kapkamarka, tak så mycket. Thank you so much. Jeg siger tak. Tak af hjertet. Amen. Amen. Wallah. Virkelig. Thank you so much from my heart. Çok yarmot geldi. Are you crying for happiness? Are you crying for happiness? Number 7. You give me the sign now. I stand here. Here. Eva. Wallah, Eva. Skal give Næs. Keep on going. Giv mig mere. Bliv ved. Jeg behøver det, så jeg kan bruge det. Der er nummer 7. Næsten ligner nummer 7. Mor. Eva. A. André. Louise. Alberte. Eva. This is fucking my name. Så Jessica. Du skal det, Næs. Eva. Okay. You mean that maybe that 7 is in there. EM. Wow. What did they mean in that? A. Ny. Eva. Who skal den as is gonna be byg, chalk byg. Gæl. Wallah. Mor. Anna. Benem Anna. Wallah. Gæl. What is this? You mean just that in the night? Eva, you say Eva. You skal det, Eva. I get the top. This is hallelujah. This is the meaning of my I go to Shirley and Hal and John. This is the number 3. Virkelig. Thank you so much, God. Thank you, Chuck Jessica. Chuck Jessica. Mange tak. Jeg siger, wow, gæld. Og det skete præcis klokken 0. Virkelig tak. Vi ved, så stemmer jeg. Jeg skal lige have det. I må ikke stoppe endnu. Men I kender mig. Jeg skal nok finde ud af det. Eva. Hyskaldenes. Eva, Hyskaldenes. I see the sign. Hyskaldenes. Hyskaldi. Gi. Ni. Nes. Maha. Uff. And all the light is coming. Keep on going. Du må ikke stoppe. Jeg skal have det så meget som overhovedet muligt. Hvis det er den store finale, vil det sige, at jeg kommer med de 144.000. Wow! Og jeg har lige set på, jamen det er så spooky det her. Jeg har lige, men altså,
Og det er jo det, I sender mig tegnene. Ja, I sender mig tegnene. I sender mig tegnene. Og det skulle ske præcis klokken midnat. Tyrkisk tid. Fordi det her dernede, det sker. Det her alle sjælene, de mødes. Og nej, jeg er ikke fuld eller noget. Men jeg er fyldt op med informationer. Fordi den her video, den kommer I andre til at se. Og jeg ved, I skal det næste. This is. Og derfor skulle jeg ikke op hos Shirley. Derfor, fordi hun startede med at sige, gå med. Og bum, Eva. Mine ord. Niels. Okay, vi kører den nu. Ja, de ved, men de markerer noget om power. Jeg kan ikke rumme mere. Please, jeg bliver nødt til at sove også. Prøv noget her, men det var kræftfinalen. Okay, jeg prøver. Jeg er langsynet. Okay, sæt. Mor. Yilmaz. De ved med. I bliver nødt til at gøre det tydeligere og større. Okay. Større. A-N-V. Okay, de ved. Eva. H-O-S. H-O-S-G. Hyskaldenes. I siger simpelthen Hyskaldenes. I siger velkommen. Welcome, Eva. To our world. Welcome to my world. Oh, wow. This is this. De ved, jeg har brug for det. Jeg kan ikke få nok af det. Eva. Wallah, Eva. De skriver Eva. Hyskaldenes, Eva. Det betyder Eva velkommen, og de skriver Eva. Men kan I ved, I må ikke stoppe, de ved. Jeg skal lige se, hvor lang tid der er gået. Der er gået 6 minutter, vi er lige over hjemmet. Mor M. Eva Yilmaz. Det var nu, der skete, og jeg har jo lige siddet lidt for inden derinde. Lad os se, hvad der står. Eva, der kommer Eva ind imellem bukserne. Eva igen. Hyskalterne, de skriver simpelthen Eva velkommen. Det gør de. De skriver Eva velkommen. Eva Yilmaz. De siger Eva Yilmaz. Jeg er så stolt af mit navn, Yilmaz. Jeg har været gift 2 gange før. Det er der ikke nogen, der ved noget som helst om, men det får jeg at vide nu. Jeg har aldrig været gift med mine børns fædre. Ja, for det har jeg slet ikke haft brug for. Ja! Kom, giv ny! Eva! Kom nu, lad os få det hele! Lad os få det hele nu! Hyskaldenes, Eva! Det er nu! Det var derfor, at jeg blev sendt. Det var derfor, jeg valgte at tage tøj på, tage sko på og gå over til Sharon. Og så sagde John, du sagde der, du er min nummer 3. Du er min fucking nummer 3. You are my number 3. Shirley, I'm home. Shirley, I'm home. Mom, I'm home. Karen, I'm home. Papa, I'm home. I'm home. And I can take and leave and go to Denmark the 8th of May and leave. Jeanette, jeg har prøvet det, jeg er hjemme, jeg er hos nu. Det var det mente nat. Jeg er blevet bombarderet med det. Vi ved. Og I startede præcis kl. 00:00. Vi ved, vis verden, at der er andre sjæle derude. For jeg kæmper for vores gode sjæle. Det er vores børns fremtid. Det er deres næste generationers tid. Der kommer nummer 7. Anne, mor, du har hele tiden sagt Jette, 777. Der er Andrea. Alle de ord der kommer Eva ind imellem. Jamen det er ja! Okay, det var det, der var meningen. Og det bliver større og større, det lyn. Kom til mig. Vis mig nu vejen. Vis mig vejen. Jeg er hjemme, jeg er hus. Jeg har klaret prøven. Og til jer andre ude på internettet. Hvis I ikke kan lide det, I ser, så er det bare at sige, du er ikke væk, ligesom klodsat. Ny. Og der kommer Eva der. Prøv nu at se. Kom, gæld. Og de er jo præcis de lille farver, de spirituelle. Jeg er
Eva Yilmaz. Jeg er Guds barn. Jeg er lyset. Jeg er kærligheden. Jeg er kærligheden. Jeg er den sjove. Jeg er den søde. Jeg er den omsorgsfulde Eva, som altid har tænkt på alle de andre. Og nej, jeg har ikke drukket det. Prøv at høre her. Giv næs. Husk altid det. Det er det, de ord, de siger til mig. Kom, giv mig noget mere, jeg har brug for det. Verden, the world need this information. Og jeg ved, at jeg råber højt, fordi jeg skal hele vejen rundt. Prøv lige at se, de dernede, folk de går rundt sådan. Men ved I hvad? Det er det her, der vil. Det er det her. Gæld. 7, 1. Mor. Wow. Mor, du er der. Jeg ved, I er der. I kæmper for mig. For jeg er lyset. Jeg er Guds barn. Ja. Jeg er Eva. Jeg er ikke Eva Jørgensen mere. For det valgte jeg ikke selv, der var lille. Men jeg er stolt af, at jeg blev døbt i kirken. I Jesus Kristis navn. Allah. God is eine. Chok, eine. We people need peace. Peace in the world. Peace. Hava. Ny Eva. Okay. Ja! Ny Eva. Den nye Eva er fremme. De ved. Giv mig lige skaldenat, Eva. De ved, jeg stopper ikke, før I stopper. Om jeg så skal stå her en time. Det er ikke vigtigt for mig at uploade den her nu til tid, for det kan jeg ikke. Men jeg kan se allerede nu, den er 11, selvfølgelig er den 11. Nu er den 12, det giver 3. Det er tallet 3. Og så kommer der der, hvad kommer der? Wow, nye Eva. Giv mig noget mere hyskaldenes. Det er en ny Eva, vi ser i verden nu. I har fundet mig. Og Trine, tak fordi du kommer ned. Birte, tak fordi du kommer ned. Mor, tak fordi I arbejder sammen. Bennem Kajner med Katrine. Bennem Tjok, what you see is me, Eva. I'm outside this. This is my feeling. Kajner. Bennem Tjok, Wallah. Adana li katas. Wallah. Kide. Adana gelkide. I've been around the world for searching for my place. This is my home. Listen. Ja, fantastisk. Og I må godt fortsætte det sådan set lige meget for mig. Jeg har kun fået en time siden i går morges. Lige meget. Fordi verden behøver det her. Vi skal arbejde sammen. Vi arbejder sammen. Og jeg har simpelthen prøvet os. Jeg har forstået meningen med det her attack-hotel. Bum. Først piger ud af lejligheden der. Jeg forstår. Og der kommer 7-tallet. 7-tallet kommer. Det er det 7-tal. Jette. 7. Der. Prøv at se der. Hvad så? 8, 4, 12. Eller 2. Nå, det er 10, det er 14. Selvfølgelig. Det er 14. Det er tallet 5. Voilà. Husk alt det næste. Çok teşekkürler. Kom kun Marker. Tak så mycket. Thank you so much. Jeg siger ydmygt tak af mit hjerte. Hvor lang tid skal vi fortsætte der? For mig, så kunne vi blive ved. Fordi jeg har brug for det. Verden har brug for det her. Og ved I hvad? Alt det her, du vil først uploade. Ja! Verden har nemlig brug for det. Jeg sender mig tegn. Og jeg har simpelthen dannet de mest fantastiske relationer. Og lige pludselig så er jeg på Citrus Hotel. Jeg elsker citroner. Jeg elsker limon. Jeg elsker Tyrkiet. Jeg elsker de baltiske lande. Og Europa er ved at væve dem op. Og vi skal kæmpe imod Eva. Der forstod Eva igen. Der. Det er ordenes betydning, og derfor bliv ved. Giv mig nogle flere tegn, fordi jeg behøver det. Jeg behøver det virkelig. Fordi at min hjerne, I har bombarderet mig, jeg ved ikke, siden jeg landede med Jeanette, da jeg først kommer til det der hotel, jeg tænker bare,
Hold da op. Ja. Men altså, så jeg har jo leveret den gode sjæl, fordi vi har brug for de gode, autentiske, der kommer Eva, nye Eva. Jeg er ny Eva. Fordi jeg ser tegnene, og mange af folkene, de siger, hvad snakker hun om, og what's she talk about, og la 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 la. Det er meningen. Normalt så sagde Shirley til mig før, at jeg skulle gå med op, og vi skulle lige have en øl og slutte af på, fordi hun kunne mærke, at jeg var fyldt op. Prøv her, og der kommer der ikke Bayern. Der kommer faktisk, prøv her. Ja, I feel you. Jeg står gerne her til i morgen tidlig klokken 7. I stand for good. Because I want the world to know. I want the world to know. Gæld. Ja, må du gæld. Gæld. Det bliver større. Bliv ved. Jeg bliver stående her. Og det er jo godt at 100% på. Men jeg bliver nødt til at sige ordene, som jeg altid siger, som man bliver stærkere og stærkere hver for dag. Chok, Jessica. Kop kun Makar. Tak så mycket. Thank you so much. I say, når jeg siger ydmyg tak, takker hjertet. Amen. Fordi det er lige præcis det, jeg har. Jeg chok Jessica. Kop kun Makar. Kop. Chok Jessica. Kop kun Makar. Tak så mycket. Thank you so much. Så ydmyg tak. Det er tallet 5. Det er jo det. Jeg forstår det. Men hvad er det så? Okay, hvad skal jeg så? Hvad? Det vil sige, at jeg kommer med over på den anden side, eller hvad? I bliver nødt til, fordi der har været så meget de seneste mange år. Det er helt vildt. Og jeg siger ydmyg tak, fordi at jeg valgte at tage ud af landet. Og jeg siger tak til mine børnebørns bedsteforældre i Danmark, som er tyrkiske. Fordi foruden dem, så var jeg aldrig kommet til Antalya i deres land. Eller jeg har jo været i Tyrkiet før. Men prøv at høre. For mig så lad os få Monsulran, we need this rain. Eva, Hyskaltenes. Eva, Hyskaltenes. Eva, Hyskaltenes. Jeg vidste det, men jeg er så glad og lykkelig, for nu kan jeg efterlade, overlevere Jeanette, som tror på Gud, Guds ord, Jesus ord, fordi vi er sammen om alt og alle. Og derfor er der noget, der holder mig fast i dig, Jeanette. Det er en anden ting. Jeg skulle igennem en masse shit for at nå hertil. Pædofili og alt muligt. Og vi skal have stoppet alt det shit. Og I skal huske på en ting. Det er sket kl. 0. Shiftet. 0. Det var lige præcis der, det startede ved Gudfar-restauranten. Men jeg valgte. Og Shirley siger, nej, det gør vi ikke alligevel. Og det hele, og de siger, ej, hvad det regner sådan. John, han løb hjem. John, you run away. Like, yeah. Men John, you are my number 3 from Iris. And I always want me to go to Ireland. And I always want to go to Scotland. And I meet you. Wow. I meet you, Tom and Michelle, in Lara Hotel. Lara Park Hotel in Antalya in January. And I say, thank you so much, God. Thank you so much, all my light souls and workers. And because we have to remember, we are the light. We are the light. And we have been fighting for giving still some information, giving the sign, because the world needs this. And I know when I come home to Denmark, I can upload if it's 2 hours, I can do it. But down here in Turkey, I cannot. Only 10 minutes. And this is, the world had to see the full video. And I can also post it in TikTok, because I'm so smart for this now. I'm 58. I have 4 grandchild, and I'm so happy that they don't get this, in meantime. Wow. Grande big finale, firework, thank you so much. I believe now
I believe in Jesus, I believe in Allah, I believe in God. Yes, I do that. I believe I can fly. Mor, du sagde altid mig, mor, tag nu hjem til Asen, se hjem til Asen, se hjem til Asen. Den prøver at høre her. Der er en mening med det hele, mor. Og du sagde til mig, tag nu ned til Tyrkiet. Og i grunden så handler det ikke om Yasin. Og ved du hvad, jeg har fundet ud af, mor? Jeg har fundet ud af det ørering, jeg har på i dag. Som er Henning, din onkel. Henning, René, mine kæreste lillebror. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Men din onkel, han var guldsmed. Han boede i Sverige. Og han fandt guld i Australien. Og så lavede han de her øreringer selv. Forstår du? Jeg ved en masse. Og jeg ved, jeg er den, der skal overlevere alt det her. Og nu bliver jeg emotionelt igen. Fordi Kim, Tom, René, Louise, André, Alberte, Dilara, Melia, Luna, mormor, skulle jeg til at sige, farmors pige. Jeg troede jo aldrig, jeg skulle blive farmor. Jeg troede det aldrig. Wallah, jeg troede det aldrig. Og det er den største gave, jeg fik. Jeg fik det brev den 24. i 12. 2022. Nej, slutter hvad? 23. Bær over med mig. Bær over med mig. Jamen altså, det er også mange ting, jeg skal navigere i. Men I want to show the world. And I know this night I was sitting in the balcony. You sent me messenger. I go, wow. So much. But I know I find this also. Oh yeah, I know I have contact now. And also, Kein Baba, Remzi Yilmaz. Virkelig, Remzi Yilmaz. Bente çok seni seviyorum. Kaynağını Katarina. Bente çok seni seviyorum. But you know what? Kainana, you gave me this tower with all this ticketing in the Attack Hotel last year. And Trine, thank you so much. Thank you på, jamen det er så vildt det her. Men jeg er ikke færdig nu. Bliv ved. Og hvis I er ved at være færdige, så er det fordi, at I siger, nu skal Eva Yilmaz. Og jeg har taget Evelyn ind også. Sådan er det bare. Det er fantastisk. Grande Job Byg finale. Ja. I keep on moving. I cannot stop before you stop. So I have to stand here. But, Larsen! Herr Larsen! Nu kommer sangen til mig, for jeg ved, der er nogle mænd, der har den fantastiske sjæl, og jeg husker det pludselig alene skatter. Og Larsen, han sagde, at jeg blev rigtig, rigtig dårlig, da jeg fandt ud af alt det der med pædofili, og jeg ved ikke hvad. Og leve! Prøv at høre, du er stadig i live. Din pædofile mand. Vi skal have stoppet alle de der pædofile ringe. Vi skal have lyset frem. Det er vores børn, vores alle børns fremtid og deres næste generationer. Præcis. Og det er jo det, jeg kæmper for. De sidste hvad? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Wallah! Aldrig 6. This is mean of house in the number world. Det er jo huset hjem nummer 6. Ja. Men altså, jeg stopper ikke, før I stopper. Men okay, nu skal jeg lige fokusere, fordi jeg stopper jeres tegn derhjemme nu. Jeg siger ydmygt mange tak. Så I det? Det er fantastisk. Virkelig. Jeg har kun én, jeg kan dele det her med autentisk, og det er faktisk... Nu skal I se her, fordi det er ved at slutte. Eva er hjemme i Nørrehus, og I må godt... Og jeg er ydmyg. Jeg siger ydmyg tak. Fordi jeg vidste det. Jeg vidste, at der var noget. Og jeg kunne ikke klare det her uden andre selv. Det kunne jeg jo ikke. Men de her mor og René, jeg fik slet ikke faktisk... Jeg fandt jo ud af, at jeg siger til Jeanette i dag, det her, det ligner jo næsten ligesom Tyrkiet. Det gør det jo. Jeg ved det ikke. Om ikke andet, så sætter jeg. Prøv at se. Det er sådan ligesom... Jeg ved det ikke.
Og i dag fik jeg tegnet, det er Tyrkiet. Det er mit hjem. Det er mit hjem. Det er her, der er åbent til alle kanaler. Og det er her, Guds barn Eva, Allahs barn Eva, kan hjælpe mennesker. Ja, det er sådan, det er. Hokus pokus. Videos, Eva i fokus. Wow, kan I høre nu? Det er jo vildt, ikke? Og nu vil jeg sige, at der kommer den der That's me in the corner. Skatter. Larsen sagde altid det der I'm using my prediction. That's me in the corner. That's me in life. Losing my religion. Og det er det. Larsen, du er der også, det ved jeg. Og den er sendt imellem Lene. Ja! Larsen, du er der. Fordi der er nogle mænd. Der er nogle mænd, som har sjælen. Normally is Bayern. Adam Juk, men Juk. But we have the souls of the heart, the lightning fighters. They are the fighting. John, you are one of them. You are my number 3. This is the biggest finale. And Shirley, jeg bliver nødt til at sige til jer igen, der sker nogle magiske ting inde hos Shirley, inde i det hus. Og det er jo det, jeg bliver ved med at sige til mig selv. Ja, du må ikke dø ud. Fordi jeg ved jo også godt, at det fortsætter jo. Livet fortsætter. Det ved vi. Det ved vi ikke alle sammen. Det ved jeg, fordi jeg er der. Det er jo det. Så kan det godt være, at der er nogen, der snakker, at vi kunne gå den vej, og jeg kunne gå Jesus vej, eller jeg kunne gå den vej, og så er der et eller andet med det andet. Men vi skal passe på de der mørke sjæle, fordi der er mørke sjæle, og det er derfor, at vi lysfighter. Kærligheden lige præcis, det er os, der skal finde dem. Wow, er der også noget herinde? Nej, det tror jeg ikke. Og faktisk, nu skal I se her. Citrus, Plaza, Bak, Citrus, I love Bente Chok, Senesive Jorum, Citrus. Og Trine, lige pludselig så får den følelse, men ved I, hvad der er positivt, det er, nu er jeg kommet længere på mit hjem. Fordi nu skal jeg ikke helt fra Attack-hoteller her til, fordi mit hjem er her. Mit hjem, jeg har kiosken, Bente Margaras. I have my Bente Margaras, I'm safe. I have here, I have Shirley, I have this, I don't need anything more. So, chalk shit. Chalk. And we have to start now. I see the light. And you also stop. Prøv at høre, at de jo stoppede de der beskeder. Og det var der, den startede. Og det er det, I har fundet ud af. Vi fanger Eva via dyrene, via musikken, via, jeg tror måske, jeg går herhen. Faktisk er det bedre herhen. Nej, det er det ikke, fordi jeg skal have den stjerne der. Fordi den, det er jo det, den symboliserer something. Og jeg har faktisk tænkt på tattoo, og faktisk derop, det kan man ikke se nu, når man sidder heroppe, så sad jeg i dag i det corner der. Og så siger jeg til Jeanette, hvad fucker, står der Yilmaz? Men det står der deroppe, der står Yilmaz deroppe. Benem, Eva, Yilmaz. Det er det. Og igen, så har I arbejdet sammen, for at jeg fandt vejen herned. Og jeg har leveret Jeanette til jer nu, fordi Jeanette, du har brug for ro nu. Du har brug for ro. Det har været så mange år for dig. Ja, og sådan er det. Så sådan er det, jeg har leveret hende her på et guldfad. Jeg ved, at når jeg tager hjem den 8. maj, så er du her i trygge hænder i Uber Alanya i 21 dage ekstra. Så skal jeg bare lige finde en ekstra billet til dig. Det finder vi ud af. Jeg var, som man siger på tyrkisk. Ikke? No stress. Jeg tror, vi stopper nu. Vi er færdige. Finalen er over. Eva er hjemme i eget hus. Prøv at se mig. Jeg har ikke sovet i over 1,5 døgn. Så var det det, I mente. Det var det, der blev sagt til mig i nat, da jeg sad på balkongen, eller hvor jeg sad, mand. Det var fuldstændig. Prøv at se mig. Men jeg er her. Jeg er her. Eva er så med mig. Jeg er hjemme i mit eget hus. Ja. Og til jer, der ikke kender mig, eller til jer, der følger mig,
Jeg siger ydmyg mange tak. Jeg siger ydmyg mange tak. I skal bare vide en ting. Altså, min datter sagde engang til mig, gud mor, der er mange, der følger dig. Nå, det er ikke vigtigt for mig. Det er ikke vigtigt for mig at stå op på det her spire. Slet ikke. Det, der er vigtigt for mig, det er, at vi har respekt for hinanden, og vi viser næstekærligheden. Det er det. Og vi bliver jo nødt til at skal arbejde sammen. Lyset skal vinde over mørket. Og som jeg altid har sagt, Melia, hvis du hører den her, og det kommer du til, fordi det ved jeg. Og det var det, der var mormors formål, det var at klæde på til den her verden, vi er på vej ind i. Og der har vi brug for nogle af de her lysvæsener, og de her autentiske mennesker, som virkelig fighter og kæmper for jer børn. Jeg gør sådan. Men det er jo det, der kommer også, om en stjerne er der. 1, 2, hvis jeg gør sådan her faktisk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, det er faktisk tallet hjem. Og det er jo det, fordi jeg er også gået, mor. Jeg har tænkt på, at jeg manglede faktisk en stjerne for dig. Fordi nu har jeg jo fået sat Luna på også, og ja, og Dilara og Melia. Ikke? Så det er den her. Jeg tror, jeg siger tak for nu, fordi jeg ved 100%, at Eva Yilmaz, der skete det. Wow. Jeg kan også gøre sådan her. Wow. Jamen altså. Det var meningen. Jeg havde sagt til Shirley, jeg havde skrevet, jeg skal lige sidde og arbejde lidt, jeg skal have en masse tanker, fordi jeg bliver bombarderet. Men tak, hvor har I arbejdet hårdt. Men jeg klapper også mig selv på skuldrene, fordi hvis jeg ikke har åbnet mine øjne og min sjæl, og jeg har en ren sjæl, hvad jeg ikke har skulle gå igennem i mit liv. Jeg er 58 år, og jeg blev sat fint, der kom den. Tak. Jeg siger mange tak. Jeg siger mange tak. Og jeg ved det. Og det var derfor, jeg valgte det. Jamen, det er så meget hokus pokus og Eva i fokus. Men I kommer ikke til at se den her før, at den bliver uploadet i Danmark. Og det bliver først efter den 9. Og selvfølgelig landet er den 9. Prøv nu at høre her, nu går det herop. Vi skal lige have det her med os. Fordi tallet 8, den her swimmingpool, det er ligesom tallet 8. Jeg fik lavet den der, inden du døde, mor, hvor du ringer til mig, inden du døde. Og siger, nu skal vi ikke snakke mere om det. Jeg får lavet fuglene. Trine, du og jeg vil få lavet duerne, der kan stå og kigge på hinanden, og de er ikke færdige nu. Prøv at høre her. Verden behøver, vores børn behøver, og de næste mange generationer, peace. Peace in the world. We have to stop this. We have to stop the war. Okay? What is money? Be funny. Money is good in one way. You know what? When I go down here, I give all away for the poor people in the Køge because they need this money. Of course, I also use some of myself because if I don't have to do something good for myself, I cannot help the other people. Wow. Hoo-ha. And now, Yarmut, wow, Yavas. Stop. We got the big grande finale. Because of what? Because of Benem Eva Yilmaz. Another. I love my nickname. Yeah. And I can also say thank you so much to you, Yasin Yilmaz, because out of you, I don't come here. Ja, jeg skulle efterlade dig. Jeg efterlod dig, Shakil. Milord, jeg efterlod dig. Men jeg skulle igennem det her. Kan du huske den onsdag over på Attack-hotellet sidste år, hvor jeg siger, der er sket noget med mig, der er så meget, hvor du bare sagde til mig, Shakil, Milord, du sagde til mig, Eva, du skulle igennem de 8 år. Og der kommer 8-tallet. Og det er der, at evigheden... Og så er der nogen, der siger, men det er satanisme. Nej, ikke den her vej her. Men vi skal passe på de sorte sjæle. Ja, faktisk, så kan jeg fortælle, at den her den kommer også til mig, for jeg har ikke sovet hele natten. Og jeg har også fået en abort med en, der hedder Kenneth.
Men, og så, jeg fik måske en halv time, og så vågnede jeg op ved, at det er en total mareridt. Det er jo helt vildt. Men jeg starter med at sige til Jeanette, Walla, jeg har det faktisk på telefon, fordi jeg skulle huske det, og noget med et barn, der ryger ud, og en eller anden mand, der gør noget ved mig og putter noget over min krop, og det var sådan et monster. Det var ligesom om, at det var sådan en... Jamen, det er så vildt. Det var det, jeg startede med, da jeg fik en halv times tid søvn i morges, for jeg kunne ikke sove, hver gang jeg prøvede, og jeg fik slet ikke noget drik eller noget. Jeg har bare kørt på mine energier. Men det har jeg kun kunne gøre på grund af én ting. På grund af, at jeg er alle sammen derude. Men også fordi, at jeg har fået åbnet mit sind, og fordi jeg har valgt at sige, nu er det det. Jeg siger igen ydmyg mange tak. Jeg bliver nødt til at sige Charlotte. Charlotte blev født. Ja, du blev født den 24. oktober 1900... Hold kæft, mand. Hvor gammel er jeg, ikke? 1967. 24. oktober, Charlotte. Jeg ved, du er derude. Du er også... Ja, men jeg ved det. Og så Malene, den 8. januar 1968. Min anden kusine. Faster Gretes datter. Faster Grete, jeg elsker dig. Virkelig, jeg elsker dig. Men der er meget andet, jeg ikke elsker i den familie. Og Flemming, vil jeg bare sige til dig, når du kommer til at høre den her. Tak, fordi du har modtaget mit budskab. Men din far, han er chokpistik. Og det betyder beskidt. Men han har også vokset op i en pædofil verden. Det er bare for at fortælle jer, Eva har været i fokus. Men vi har taget den face to face, og du kan ikke huske det. Og nu kommer ordene. Vi skal have stoppet alt den børnetrafficking. Hvor er alle vores børn henne? Hvad er der sket med dem? Hvor er de henne? Og jeg tror på lyset. Og jeg tror på, at lyset skal altid nok sejre. Forstår I? Og det er der i my fate is. I fight for the right and for the freedom. My freedom and right is not for sale. Min frihed og rettighed er ikke til salg. Og der er nogen af os, der skal prøve at kæmpe imod mørket. Og ja, så kan det godt være, at der har været nogle bomber undervejs. Altså i familien og tæt på og sådan noget. Men det er lige meget. Vi kan vælge at sige bum bum. Vi slår en streg hen over det, og vi kan gå videre. Jeg er bare nået der til mit liv. Og det er så en anden ting. Og det gælder generelt. Nu har jeg arbejdet med mennesker hele mit liv. Ikke også? Baby, blind people, deaf people, bla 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 bla, you know? Og ved I hvad? Nu går jeg lige herhen. Og ved I hvad? Det er kun fordi, der lige kommer nogle gående der. Men det har jeg gjort, fordi at hvis jeg ikke gør det, og hvis nogen andre ikke gør det, hvem skal så fight for the right and the freedom? Og til dig, Clausen. Du har været med på den her rejse her. Du og jeg har lige haft en kort kommunikation. Fordi jeg har sagt ud, Claus, prøv at høre her. Det er det. Du lyse, jeg lyse. Du har dine ting, jeg har mine ting. Indforstået tale og sådan noget. Men ved du hvad, Claus? Jeg elsker dig. Tak, min bruder. Thank you, my brother. Fordi du følte alligevel, da jeg spurgte dig dengang, vil du med ud på en tur, eller hvad? Jeg har tænkt mig til at gå en tur ned igennem Europa, så længe landet er frit, ikke? Hold da op, et fedt hår, ikke? Det er da meget fedt, det hår der. Men altså, og der, så alligevel så, du sagde, du skulle du ikke. Og alligevel så sagde du altså, ja, det ville du gerne alligevel. Så vi fik også prøvet hinanden af. Men du hjalp mig til at gå i gang med den tur. Det er sådan en anden ting. Jeg har jo også tænkt videre over alle mulige ting. Og vi har lige haft noget kontakt de sidste par dage, på grund af din hundeveninde der, og den sang, og de ord, som jeg har taget en kopi af, indforstået tale. Vi er en masse mennesker, som bor i lyset, men de har været dræbt, og de prøver på at slå os ihjel, vores sjæle, og det får de ikke lov til. De får ikke lov til det. De får ikke lov til det. Gør det ikke. Ved I hvad? Nu vil jeg vende kameraet om. Der er en mening med det her. Jeg sætter jer lige på pause, for jeg vil faktisk fejre det her med en øl. Og Trine, søster, går ind og køber sådan en øl. Og tak, fordi du bragte mig home, ja. Bæver med mig, ikke? Tyrkisk, dansk, engelsk og sådan noget. Og tak, Birte. Tak, mor. Tak, Charlotte. Tak, faster Grete. Tak, far. Faktisk også. Tak, jamen, jeg kan kun sige... Hepsi. Çok seni seviyorum. Hepsi. Ja. Det betyder, at jeg alle sammen
Sådan det. Nu sætter jeg på pause. Og så går jeg lige ind og køber en øl. Nå, men nu starter den lige lidt igen her. Der er lige kommet nogle kunder og sådan noget. Men det er jo sådan, at al strøm gik ud. Det var så vildt, altså. Det var så vildt, at al strøm det gik ud. Men jeg vil altså sige godnat herfra. Det vil jeg er virkelig så ved at købe de der pøle der. Men så vil jeg gå op og lave min egen lille finale. Ja. Og jeg kan jo slet ikke vente på, at det skal lægges ud og uploades. Men det er der også en mening med. Så Jeanette, ja. Welcome to my world. Won't you come on in? Så velkommen, min skat. I believe in the name of Jesus. Der er en mening med tingene. Hokus pokus. Eva er i fokus, og det blev Jeanette også. Sådan er det bare. Og igen, så vil jeg bare sige til jer andre. Ja, de tosser, det er okay, det praller af mig. Fordi sådan er det. Men husk, det er vores børns fremtid og deres næste fremtid. Og vi skal fighte sammen. Ja, det skal vi. Vi skal kæmpe sammen. Og så vil jeg bare sige tak for nu. Og ja, vi kommer jo ikke dertil igen, det ved vi jo. Det bliver jo ikke sådan der igen. Det er bare finalen. Der er jo ingen tvivl om det. Og nu er der bare fuldstændig stoppet dernede. Det kan jeg også godt lide. Den har været færdig i lang tid, men der er stjernen også der, når man kigger sådan på lyset. Den har været færdig et stykke tid, ikke? Så og hvor meget har jeg fået optaget her nu? Omkring 41 minutter, ja. Så jeg kan slet ikke uploade den hernede, men det er lige meget. I får noget at se, når jeg kommer hjem til Danmark. Og jeg lander jo den 9. selvfølgelig, og jeg tager afsted den 8. Det er mit tal 888. 6. Og så Dokus. Grande, Big, Chok, Gysel, Finale, Chok, Tjessikyla, Kop, kun Mark har. Tak så mycket, jeg siger ydmyg tak af hjertet. Amen. Og huske, siger så, sig farvel til alt det, der ikke duer i jeres liv. Kun positivitet, og husk, at vi har alle sammen brug for hinanden. Ikke? Og så er det, jeg kan slutte af med at sige, men du er ikke væk ligesom klodshals. Til jer, der kender mig, så er det bare sådan, jeg er helt færdig. Men wow, tak. Ja. Jeg elsker jer, siger ydmygt tak for alle sammen. Tak til jer, der følger mig. Og sådan set, så er det bare sådan, det er jo ikke det. Det er jo slet ikke det handler om. Jeg er jo sådan set græsk-katolsk om, hvem der følger mig eller ej. For mig så handler det om, at jeg er autentisk. Og det, jeg lægger ud, og det, jeg siger, for det bliver hørt, eye in the sky. I am the eye in the sky, looking at you, I can read your mind. Sådan er det. Love you all. Og pas godt på jer selv og hinandens. Hej hej.